Den der oplysning, der har kørt omkring kød i 20 år nu, ikke? Det er begyndt at slå igennem nu. I gamle dage, der fokuserede man mere på, at en bøf, den må ikke koste mere end 25 kroner, vel? Så det bliver sådan en tynd skive her. Den går ikke mere, for det er umuligt at stege en tynd bøf. Og det tror jeg også forbrugerne, at det har de fundet ud af. At 4 bøffer i en plastikbakke i supermarkedet, det kommer der ikke noget godt ud af. Den her bøf, det er en strip loin. Vi plejer at sælge meget mere af den, men det er ligesom om, den er gået lidt af mode. Altså, den døde også lidt, fordi at mange steder i supermarkederne, så blev den så marineret med alt muligt, når den havde ligget et par dage. Og det kan forbrugerne gennemskue, så den fik lidt billede af at være en kedelig bøf. Det synes jeg bestemt ikke, den er. En rigtig bestsellerbøf. Det er ribeye. Den bliver også kaldt entrecôte. Folk er vilde med ribeye, fordi at de har den der fedtmarmorering, og fordi forbrugerne er ikke så fedtforskrækket mere, som de har været. De ved godt, at når man smider sådan en bøf på grillen, så smelter alt fedten og kommer til at ligge derinde og gøre bøffen rigtig saftig og lækker. Og derfor er den utrolig populær, den her. Jeg føler mig overbevist om, at vinder af årets bøf, det bliver ribeye, fordi den er populær, og den er nem at håndtere. Den vil falde i juryens smag, og den vil også falde i forbrugernes smag.